Esben, Ebbe og Anders er i denne programserie taget på tur for at finde de sjoveste og mest skakkede biler, som er til salg på bilbasen.dk. Kom så! Det er ligesom en mullet, du ved. Business at the front, party in the back. Præcis! Det kan dog aldrig blive helt enige om, hvilken bil der rent faktisk er den fedeste. Der er ikke nogen tagantenne. Og da især Anders og Ebbe aldrig er blevet helt voksne. Jeg skal have Josh Bacon Burn. Hvad siger du? Hallo? Afgør de slagets gang med en gang bilkort. Taberen kører jazz, vinderen kører NSX. Okay. Yes. Godt. Og godt nok har jeg en lidt svær bil, men jeg tror, jeg kan trumfe med den her. 6 hjul. Det er sgu da ikke en kategori. Det er det nu. Jeg har en Lancia Delta Integrale. Men den har kun 4 hjul. Jeg har en F40. Den vinder altid alting. Ikke i dag. 6 hjul. Min, den har reservehjul. Jeg kræfter ikke med mere. Jeg er færdig. Det her, det må være mit livs værste uge. Hold kæft, det er en fed maskine. Ja, men Honda kan godt lave biler, jo. Hvis de vil. I dag besøger drengene en Skoda-forhandler i Sønderjylland for at køre en helt særlig bil. Men inden da bliver Anders ramt af nogle sproglige udfordringer. Når vi kommer til Sønderjylland? Ja, det, jo, det er vi. Jo, det er vi. Fandminde i Sønderjylland, forstår du det der? Jo, det er ja. Du taler svensk. Kæft, det er skidt det der. Altså, hvor bare vi siger møgen. Møgen. Jeg tager sgu lige en kop kaffe, mens du finder dyret frem, Jesper. Kan du have til glant? Hvor fanden bliver jeg, drenge? Vi venter 10 måneder på en karok. Ja, så når jeg er færdig med at vente, så er jeg lige så gammel som dig, Anders. Det var faktisk en kompliment, jo. Ja, der er lang leveringstid på en ny Skoda Karoq. Men dagens Skoda kan du få med i dag. Hvad fanden er det, du har fundet til os? Men prøv lige at se den her charmeur, drenge. Altså, ikke nok med, at du får en bil. Du får simpelthen en næsten identisk anhænger. Men prøv at høre her. Hvis du var på et dyrskue og fandt en ko med 6 patter, så ville du heller ikke købe den, vel? Det er en Skoda med 6 hjul. Det er lidt ligesom at prøve at sælge noget, som man ikke vil have, og så bare sælge endnu mere af det. Halvanden stykke citronformage, eller halvanden hundelort. Og hvad står det der 2 el for? 2 liter mælk. Det er i hvert fald ikke motoren. Skoda 130 kom i 1984, og var en lidt opfrisket udgave af Skoda 105, som var den bil, som alle Skoda-vittigheder blev skabt på. Kan I huske de gamle Skoda-vittigheder? Hvorfor den har de der udluftninger op i? Det er sådan, man får varme fingrene, når man skal skubbe. Og inden du kommer i gang med flere jokes, Skoda var engang, hvad Audi er i dag. Bilerne blev bygget i Tjekkoslovakiet, som i de forrige århundrede var en suveræn stat ligesom Danmark, og som byggede masser af luksusbiler. Skoda byggede også racerbiler. Men for 60'erne gik det ned ad bakke, for det engang så gloværdige mærke. Jamen, så er det her om, det foregår, har jeg hørt. Det her om, den er jo spækket med højtaler. Det er jo nærmest den primære funktion af den her anhænger. Det er ligesom en mullet, du ved. Business at the front, party in the back. Præcis. Du kan få bassen til at hjælpe lidt med at pumpe en god lørdag aften. Der er også hyggelig LED-belysning derinde. Ah, okay. nu kommer der nogle CD'er. Det giver jo god mening i en Skoda. Skoda for fun. Det er man ikke i tvivl om, men... To antenner. Ebbe, han har noget med to antenner. Men den er jo også dødssyg, er den ikke det? Nej, der er to antenner. Og så skøgetrappe. Skøgetrappe? Ja, jeg ved ikke om skøgerne skal op på taget, eller hvad der sker. Men det hedder den. Og så har den de der meget kendte Debica Passio dæk på. Ja, dem ville jeg også fremhæve, hvis jeg havde sådan noget. Og så to katte. En leopard og en tiger. Og så er den hækmotor. Jamen, altså det er jo det. Jeg synes, den er max fed. Jeg er vild med den. Har du fyldt den helt op med brændstof for vand og alt muligt? Ja, så vi kan godt køre grænsen, hvis det er. Du vil gerne have med den, ikke? Meget gerne. Det lyder som sådan en Skoda skal lyde. Ja, det er sindssygt, den lyder autentisk. 58 heste. Det kan man godt mærke. Ja. Anders, du skal lige have at tage din sæle over, ikke? Jeg har da hovedet at tage den på. Har den god nok? Nej, jeg har da havs at tage den over. Jeg har da havs at tage den over. Det er vildt, hvordan man kan lægge trykket så forkert på et O til sidst. Det er bare O. Jeg har da havs at tage den over. Nej, det er tæt på. Ej, der er simpelthen askebæger med skod i. Nej, hvor fint. Ja. Den samme bil, der holdt bagved os dernede, den ligger bagved os nu. Det følger efter os. Ved du hvad? Du er ikke ret pæn. Du er meget pæn med en blå hue, der. Jeg har faktisk en blå hue. Det er ikke en blå hue, det er et blåt øje, for helvede. Jeg siger hallo, hallo,
Jeg ved godt, du er hjemme. Kunne du ikke tage din telefon? Den 30 år gamle Skoda fra Skoda i Haderslev kostede i 1987 63.000 kroner. Og lige nu udbudt til 54.000 kroner, inklusive trailer, folie og hele mulvitten. Vil du ikke gå glip af Bilbasens videoer, kan du abonnere ved at klikke her. Og bagefter klikke på klokken her. På den måde får du automatisk besked, når den næste video fra Bilbasen er klar.